Jeg ved ikke, hvad der sker. Så prøv bare, at du skal starte optagelsen, og så kan vi klippe lidt ud. Den er i gang. Hej, og velkommen til i dag. Det er mig og Erik. Vi har taget fra Værskum. Og vi er sådan en her, og jeg skal nu have hovedet ned i den. Og vi kalder det sådan en lille challenge, men vi ved ikke, challenge det er noget, der kan vinde og tabe i. Så jeg synes faktisk, at jeg skal gå i gang. Nu skal ikke så meget min trøje totalt. Så Sexet gulle. og jeg skal lige faktisk ind og have et håndklæde. Det gør jeg lige. For helvede, han er bøsse. Så vi går i gang nu. Fuck mig. Okay. Smager det godt? Nej, det smager en mand. Og jeg ved ikke, om en mand han smager, men det dufter som mand. Smager mandespray. Jeg vil helst ikke